Hej Justin Bieber hatters, denne video er en åben erklæring om krig til alle du frisk metalkærlige forkoder. I de sidste 6 måneder sikker jeg på du kender nyheder. Ben foregår Justin Bieber fans og Justin Bieber selv har været receiving en masse af had, og vi har haft mennesker disliking Justin Bieber videoer. For eksempel har en af mine foretrukne Justin Bieber videoer på en gang modtaget flere dislikes end kan lide. Og du kender de mennesker, der er disliking, det er blot en flok idioter, der er jaloux af Justin, og alle vil, men du kender det er ikke en joke længere. Vi har forsøgt at fortælle alle Justin Bieber fans, der er receiving trusler og stof på vores profilside, og havde folk sige, at vi sutter, og vi fortjener at dø for vores musikalske smag, og den spardum, den er ikke en joke, og du selv får ikke noget ud af dette. Vi har forsøgt at fortælle fyrene at stoppe, vi har forsøgt at ignorere du, vi har forsøgt at gøre alt, hvad vi kan. Du synes bare ikke at reagere. Her er meget Justin Bieber hatters. Du har 14 dage at tage ned alle grupper gearet to at hader Justin. Du har 14 dage at tage ned alle videoer gearet to at hader Justin. Du har 14 dage at tage ned alle websteder gearet to at hader Justin. Og hvis du ikke tager websteder, vi vil begynde at og videoer og grupper ned, jeg er ved til at begynde at finde ud af, hvem du fyrer af, og omkring 8 timer fra at gøre denne video, jeg vil købe et domænenavn, og dette websted bliver for alle særlige Justin Bieber hatters. Hvem tror den så okay at kommentere vores profiler med dødestrusler og stof? Her er hvad vil gøre blive for din og jeg kan få denne oplysninger ved at finde ud af, hvem du er brugeren af undersøgelsesperioden, hvor du bor, vil få dit foto. Og var på vej til at anbringe det på internettet. Alle på vores websted, det vil være fuldt af Justin Bieber hatters. Vi for din telefon nævnes din adresse. Alle denne stof, du får en masse telefonfis, opkald og stof samt, og jeg er sikker på, at tats det sidste, du ønsker, jeg kan love dem, at der bliver intet godt om at være på dette websted. Din formentlig god til at spørge, hvordan en 14-årig dreng vil få IP-adresser for alle disse hackers. Og ligesom hundredvis af hatter, som du tog det godt ved, du ikke, hvad jeg kunne jeg ved, hvordan hacker jeg har forbindelser med folk, alle trugte Europa, de egne bodredskaber, de ved, hvordan man nøglelukker computeren, de ved, hvordan du gør alle slags stof. Min onkel, han arbejder for FCC og tats de føderale kommunikationskommission, han har dette stykke software, hvor jeg kan skrive i din IP-adresse og alt at vide, om du kommer op. Og jeg kan sætte dig på mit websted, og forresten alle Justin Bieber hader websteder i 14 dage fra bogføring. Denne video tager 2 uger. Vi ved os dine websteder, og dine websteder vil blive historie, fordi Justin Bieber hader har stoppet som sagt sin ikke længere en vidighed. Folk er begyndt at få forstyrrelse og frustreret og stof. De starter på at frygte for deres liv, fordi en flok idioter dannede nogle dumme websteder. Eller vil at bogføre stof at sige, at de vil dræbe os, og at de vil reducere vores hals, og du vil, og ikke forstår, at okay jeg tilføje, at FCC som min onkel arbejder for agenturet, de faktisk har forbindelser til NSA, hjem, jordsikkerhed og FBI, og disse agenturer har ret til at lægge ting på din strafferegister, og jeg ved, at mange af dem er teenager, og jeg er sikker på, et strafferegister er det sidste, du ville ønske. Jeg er rede til at bringe ud store kanoner mod du dum. Jeg er en hårdfyr Justin Bieber hatters. Ingen at du har uploadet mange videoer eller noget, og hvis du har uploadet videoer, din enten iført dum masker eller din blagging dit ansigt, jeg vil åbenbare hvem du er. Den ikke længere en vidighed og retfærdighed vil blive serveret for alle du som metalkærlig Justin Bieber hatters. Få dine metalmusik og få alt om du. Vi simpelthen vil ikke tolerere du farvel.